yogaferie på Symi. Symi er en rigtig dejlig græsø, hvor der er rigtig roligt og meget smukt, som I kan se i baggrunden. Og Kerstin og Thomas har arrangeret det her. Er utrolig søde og dejlige mennesker at være sammen med. Der er yoga 2 gange om dagen, inspiration 1 gang om dagen. Der er vandreture, der er strandture, der er ude at spise sammen. Så du kan sagtens tage afsted alene. Det har jeg gjort. Og det er skønt at komme helt ned i gear, samtidig med, at du har en aktiv ferie sammen med nogle andre. Og hvis du tager afsted som med flere, er der også mulighed for at gå til og fra de ting, der nu er arrangeret i løbet af ugen. Det er din ferie, så det går de meget op i, og det er rigtig skønt. Så jeg vil varmt anbefale at tage en uge i juni eller september her på Symi sammen med søde mennesker.